også hen og ligge lidt. Men nu tror jeg bare, at jeg vil nyde solen her. Så snakkes vi ved senere.
gå omkring 50 meter eller sådan noget. Og det ser ud til at skuddet det går ud lige omkring hjertet på. Vi prøver at se hvor det gik ind. Det er fint lam det her. Meget, meget, meget fint lam. Her har vi indgangshullet der. Lige på bladet der. Så helt perfekt. Nu er jeg her om morgenen, så jeg kan komme hjem.